Jeg har så har vi division, og ja, ved division der vil vi gerne dele et tal op i forskellige mængder. Så for eksempel har vi 4 divideret med 100, det vil sige, at vi vil have 100 delt op i 4 grupper, eller det tal ganget med 4. 400. Og en let måde, man kan regne division er sådan her, eller en trappeform, tror jeg det hedder. Og på den måde det virker er så, hvor mange gange kan 4 gå op i 1? Det kan slet ikke. Det er så 0. Så putter vi 0 sammen med 1, det giver så 1 sammen med 0, det giver så 10. Så hvor mange gange kan 10, eller hvor mange gange kan 4 gå op i 10? Det kan det 2 gange. Det er jo så 8. Så minus vi det tal hernede, som så giver 2. Så trækker vi den 0 hernede, det giver så 20. Og hvor mange gange kan 4 gå op i 20? Det kan det 5 gange. Og vi har 25.